Jeg er i dag taget til Grænsted, fordi at Fogendil åbner en ny butik. Og Lars, det er butik nummer 2. Ja. Ja, det er det jo. Nu havde jeg den skærm, så skulle vi lige prøve at lave en i Grænsted også. Så må vi se, hvordan det går. Men kan man sige, du har en i Skjern, den du åbnede for 1,5 år siden. Nu har du en i Grænsted. Er det starten på sådan en større koncern? Jeg ved ikke, man skal kalde det koncern. Vi vil gerne have en kæde. På sigt i hvert fald. Så det er nok starten på noget. Det håber vi i hvert fald, at vi kan differentiere os lidt. Og så få lavet noget godt. På starten på en kæde, siger du. Har du flere butikker i støbeskeen nu her? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Altså, måske om to år, der kunne man måske godt finde på at åbne en mere, men lige nu har jeg overhovedet ikke noget støbeskeen. Nu skal jeg bare, hvad skal man sige, have styr på den her. Du er startet i Skjern, fordi at, der bor du tæt ved. Hvorfor valgte du så Grænsted som nummer 2? Det var egentlig fordi, at den lignede Skjern by rigtig meget. Både på indbygger og sådan handelsmæssigt og bymæssigt. Og så det der med handelsforeninger og sådan noget. Det, altså, det ligner Skjern helt usandsynlig meget, synes jeg. Så det er egentlig derfor, at det lige blev her. Da du startede med at have telefonbutik, så havde du kun iPhone. Ja. Men nu har du flere telefoner, inden du kan lave. Ja, det har jeg. Samsung, Huawei, Sony, alle dem der, dem laver vi, så det er ikke noget problem. Så at sige, uanset hvilken tablet man har, uanset hvilken telefon man har, så kan man bare komme til Fogendil. Det er meget tæt på, ja. Og har du det kun som fysisk butikker, eller har du også noget kørende på nettet? Vi har noget kørende på nettet. Telefoner, brugt telefoner og sådan noget kører på nettet. Men vi vil jo rigtig gerne have, altså det skulle gerne blive mere og mere, også med tilbehør og sådan noget, så man bare kan bestille online, så det bliver sendt. Så vi håber på at få netdelen kørt lidt længere op. Du siger brugte telefoner. Mm. Når man så kører en brugt telefon herinde ved dig, og siger, nå ja, men den virker ikke. Hvad gør man så? Er der garanti på sådan noget? Ja, eller der er 2 års garanti på. Så alle de telefoner, vi sælger til folk, der er 2 års garanti. Så selvom de telefoner, man kan købe ved dig, ikke er ny, så er der stadigvæk ny garanti på? Det er der. Okay, men jeg vil sige tillykke med butikken, Lasse. Tusind tak.